Lad os prøve at se nærmere på differentialligninger og hvad det egentlig er for en størrelse. Og for at sige om differentialligninger, hvad det er, så vil jeg først sammenligne med en almindelig ligning. Og en almindelig ligning, det er noget i stil med 2x lig med 5 for eksempel. Og hvis vi så løser ligningen, eller kommer med et gæt på en løsning, så kan vi indsætte det her gæt i ligningen og se om ligningen er opfyldt. Og præcis det samme kan vi også gøre med en differentialligning. Og det vi så har her, i det her tilfælde, jamen, så har vi en fast procedure for, hvordan vi løser ligningen, med at vi deler med 2, og så finder vi ud af, at x skal være lige med 5 halve. Men jeg kunne også være gået den anden vej og sige, at jeg har en ligning, og jeg har noget, jeg påstår en løsning til ligningen, så kan jeg sætte de to sammen. Så jeg siger 2 gange, og så min løsning, i det her tilfælde 5 delt med 2, skal være lige med 5. Og hvis jeg så regner igennem, så har jeg 2 gange 5 delt med 2. Det giver 5. Det er lige med 5. Så det vi ser her, det er, at løsningen og ligningen passer sammen. Og for en differentiel ligning, så indgår der noget mere end bare x. Så indgår der nemlig funktioner. Så en differentiel ligning, den kunne se ud på den her måde med, at dy, dx er lige med, hvad skal vi sige, minus 0,2 gange y. Og lige nu der har vi ikke værktøjer til at sige, hvordan er løsningen til den her differentialligning. Men hvis jeg kommer og påstår, at den her funktion y af x, givet ved e opløftet i 0,2 gange x, faktisk løser differentialligningen. Så lad os se, hvad der kommer ud af det. Skubber jeg sådan lige lidt til siden. Så hvis jeg tager min differentialligning og min løsning og sætter de to ting sammen, så får vi det her op. dx er min påståede løsning. 0,2 gange x. Jeg skal lige differentiere med hensyn til x. Så skal jeg differentiere den her størrelse, og der skal jeg have den her 0,2 ned foran. Og så har jeg e 0,2 gange x. Så langt, så godt. Så det var venstre siden, vi fik differentieret herop. Og så højre siden, det var minus 0,2 gange y, altså vores løsning, som var e opløst i 0,2 gange x. Og hvis I ganger det her sammen, så kan vi sammenligne med udtrykket herop. Der er ikke nogen grund til at gange det sammen. Men vi kan sammenligne udtrykkene direkte, og vi kan se, at e opløst i 0,2x, det står der begge steder, så det er rigtigt nok. Men vi har et problem med fortegnet herop, med at det er minus 0,2 på den ene side, og det er 0,2 på den anden. Så det tyder på, at det viser, at vores gæt er forkert. Så her havde vi et eksempel på en differentiel ligning og et gæt, som ikke passer sammen. Men vi skal faktisk ikke ændre vores gæt særlig meget, for vi har en løsning til den her. Hvis vi prøver at sætte y og x til at være e i minus 0,2 gange x, så vil vi faktisk være i stand til at få det her til at gå op. Så får vi dy dx, altså hvor vi differentierer den her størrelse med hensyn til x, det bliver så minus 0,2, ikke x, men e. Hopper lige lidt rundt, e i minus 0,2x, det kan vi lige se der bagved. Og den anden side, det var vores funktion, altså det vi havde gættet på, gange minus 0,2x. Så det hele, hvis vi lige gør sådan her, så kan vi faktisk se det hele. Så her har vi, at det her gæt, det løser differentialligningen herover. Så der har vi en reel løsning på differentialligningen. Godt. Inden vi ser på, hvordan man kan løse alle de her differentialligninger, der kan dukke op, så lad os lige prøve at se på, hvad de egentlig er bygget af, og så bagefter, hvordan man kan løse dem, bare sådan rent grafisk. Så tager jeg lige en differentialligning her, der hedder dy, dx, der er lige med minus 0,2 gange y, plus sinus til x.
Og det vi skal være i stand til at genkende i et udtryk som det her, det er, at vi har at gøre med førsteordens differentialligning, fordi det er den første afledte, der optræder i udtrykket. Så langt så godt. Så har vi x. Det er det, vi kalder en uafhængig variabel. Fordi x kan vi ændre, som vi har lyst til, mens y, derimod, den afhænger af x-værdierne og hvad y tidligere har været. Så det er en afhængig variabel. Og så lad os prøve at se på, hvordan vi kan løse en differentiel ligning som den her. Det den egentlig fortæller os, det er, at hældningen af funktionen, vi skal finde y, den er givet ved 0 eller minus 0,2 gange funktionsværdien af y plus sinus til x. Så for alle punkter i et koordinatsystem, hvis vi har x og y herude på akserne, så kan jeg sige, at i punkter heroppe, der ved vi, at x er lige med, lad os bare sige 2, og vi kan sige y er lige med 1. Så kan jeg sætte de her værdier ind i formlen herop og så finde ud af, nå, hvad skal hældningen så være? Det kan være, at vi når frem til, at den skal være cirka vandret. Og tilsvarende kan vi gøre for alle mulige andre punkter i det her plan. Og det vil fortælle os, hvordan løsningen skal bevæge sig. Og det er lidt træls at tegne op i hånden, så jeg har fået computeren til at hjælpe mig med det. Og det har givet plottet herover. Det er et såkaldt slope plot, eller et hældningsplot, vil man nok oversætte det til på dansk, som viser, hvordan hældningen af den funktion, vi leder efter, skal være. Og kombinerer man det her med det, vi kalder en begyndelsesværdi, altså et punkt, som vi ved, funktionen skal gå igennem, så kan vi prøve at tegne en funktion op, som følger de her linjer. Og det vil så faktisk være løsningen på vores differentialligning. Så på den her måde kan vi se, hvordan differentialligningen vil, eller hvordan løsningen vil ændre sig. Jeg tror, det er cirka sådan her. Så kan man sidde sådan og tegne op med, hvordan det her kommer til at udvikle sig over tid. Og i princippet kan vi også køre den anden vej her. Sådan der. Så fik vi tegnet op, hvordan vores løsning til differentialligningen ville se ud. Så jeg håber nu, at jeg har vist jer, hvordan man kan genkende differentialligning, altså ved at lede efter en ligning, hvor vi har den afledte af en funktion, sammen med funktionen selv og eventuelt den variabel, funktionen afhænger af. Og løsninger til en differentialligning, det er jo så faktisk funktioner. Så løsningen til den her differentialligning, det vil være, at y af x er lige med et eller andet. Og det der et eller andet, det skal vi prøve at se nærmere på lidt senere, hvordan vi bestemmer det. Og det gode ved differentialligninger er, at de er rigtig gode, hvis man skal beskrive forskellige fysiske eller elektriske problemstillinger, hvor noget ændrer sig over tid. Så kan differentialligningen bruges til at beskrive, hvad sker der, hvis vi kan beskrive, hvad der sker i et lille øjeblik, så kan vi ved at løse differentialligningen få et indblik i, jamen, hvad sker der på længere tidsskala. Godt. Jeg håber, det gav lidt overblik over, hvad en differentialligning egentlig er.